Yes, jeg står her med Fred Andersen, og Fred Andersen, han har en landbrug, eller flexlandbrug, ude på Tinghøjene her, syd for Ølgod. Og det, der er op her i aften og i Ølgodhallen, det er omkring det der nye biogasanlæg. Fred, hvad er din holdning til hele det? Jamen, det er, at jeg synes, man har fået startet helt forkert med det her. Man skulle, dem der høringer, som startede for måske op til 4 år siden, som man kalder energihøringer. Folk, de anede, at det handlede om biogas. Det synes jeg er et stort problem. Hvis man bare havde skrevet ordet biogas, så er folk jo kommet op af stol og kommet til dem møder. Det er jo et problem. Men så er det jo vejene. Og det er jo det, der i hvert fald inde på mødet er rigtig møg op. Det er, at der bare er plads over veje til både en masse lastbiler og skolebørn. Men snakker de noget om, at de der veje, de skulle udvides, eller? Jo. Og det er så indtil videre kun Jædingvej, man har tænkt sig at udvide. Ja. De andre veje, det er ligesom det, man ikke gør noget ved. Nej. Så lige kort til sidst her. Ja. Bekymringen, den er for dig? Jamen det er for det første den der måde i det hele taget, man kører sådan en høring igennem på. Om det skulle have startet med de rigtige ord. Og så vejene. Og så det der med lugt. Ja. Lugt er diffus. Og derfor vil det altid være en vanskelig ting at diskutere. Ja. Men man kan jo bare køre i nærheden af andre biogasanlæg i vindretningen, og så prøve at se, om man kan lugte dem. Ja. Godt. Tak skal du have.